kam nicht rein. Warte, jetzt kommen die Heute konzentrieren. Wofür? Ja, kann man alles erboten, ne? Hvornår ser jeg Christian igen? Hans Majestæt kommer til Taflet i aften. Ved du, hvor alle mine bøger er? Hoffet er ved at gennemgå dem i øjeblikket. Nogle af dem bliver nok sendt tilbage til England. Hvorfor? Så vidt jeg forstår, er en del af deres bøger under censur i Danmark. Undskyld. Det vidste jeg ikke. Det gør ikke noget. Jeg skal nok finde på noget andet, de kan læse i. Det er minister Bernstorff. Han har den absolutte magt på slottet. Minister Varberg. Hold dem langt væk fra ham, hvis de kan. Nej, en meget distinkt odør. Og det må være Christians stemme. Enke dronning Juliane Marie. Majestætens halvbror og prinsen. Hverken hende eller hendes søn er særlig populær blandt folket. Hvorfor ikke? Jeg tror, det er fordi hans majestæt aldrig har betragtet dem som en del af familien. Danske folk har altid haft en besynderlig næse for den slags. Jeg synes, det var så langt væk. De har dramatisk blærkærgården. Kommer de og besøger mig efter aftenens program?